Hej, mit navn er Ali Jimmy. Jeg er ejendomsservicetekniker i Lundtoftegade, og jeg vil hjælpe til, hvordan man kan være selvhjulpen i sit eget lejemål med små fif. Dørtelefon, hoveddør, el, sikringer, varme, køkken og bad. Så er vi nået til badeværelset og vores bruser. Hvis man oplever, at håndbruseren den smider vand, så vil jeg vise jer et lille fif til, hvordan man kan løse det og afhjælpe det. På den ene side kan man trykke en side ned, en knap, så kan man trække slangen fra, og så er der sådan en hvid en, den skruer man af. Og så kigger man ned i her, om der er en pakning. Er der en pakning, så sørger man lige fra, og den er fri for skidt. Og så skruer man den hvide på igen, påmonterer den i bruserhovedet og trykker den her ind. Og så skulle den meget gerne være tæt. Og hvis den ikke er tæt, så ringer man til ejendomskontoret, og så sender de en ejendomsservicetekniker eller en servicemedarbejder op, og så afhjælper vi problemet.